Mit navn er Jannik, og jeg skal simpelthen til at optage, og jeg skal optage alt muligt. For eksempel på et tidspunkt kan jeg optage Minecraft, som I kan se her, Minecraft-mand. Og jeg har jeg OBS, jeg vil Minecraft, høj CPU-forbrug, jeg er ligeglad, og jeg vil gerne sub, som der står heroppe, og jeg hedder randomgaming.dk. Ja, jeg har en okay god computer, så har jeg en vildt dårlig skærm, sådan, det er ikke helt dårligt, men det er okay. Så snart jeg har en mus. Min mus, det er en, skal jeg se, SteelSeries Kana V2 Gaming Mouse. Ikke det igen. Undskyld for det. Må virkelig undskylde. Please don't. Den er for sødt. Sådan der. Okay. Det er en SteelSeries Kana V2. Og mit tastatur lige nu, det er et lille tastatur. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men noget, der ikke er specielt godt. Men snart får jeg et Logitech Gaming G105, og det ser rigtig lækkert ud. Det er nok ligesom farver som dem her. Og så er der nogle farver her, og så kan du indstille farver her og her og her. Og så heroppe, der går den sådan her. Så helt så jeg kan lige prøve at slette det hele her. Så går den sådan her. Så er der også knapper heroppe. Det er så en fastatur. Og så er den setup video, og der kommer tutorials og kommer det hele. Og det her er min Minecraft figur. Jeg er rigtig glad for den. Jeg har så lavet den. Markus siger, det er en efterligning af den, men af hans, men det er det ikke. Markus og Timmy er nogle af mine venner. Så ja, så vil jeg sige, at vi ses i næste video. Det bliver nok en anden Photoshop video. Så jeg kan også finde noget Photoshop, for eksempel. Jeg kan lægge en, der hedder GXP Gamings hoved, kan jeg lægge oven i mit, så det her er GXP Gaming for eksempel. Alt muligt fancy. Men ja, måske får snart fraps, men ses. Hej.